svækker til og en billig fantasi. Det er da godt, at vi blev født, hver morgen den blev fri. Oh yeah. Vi er siden vi var lille, vi er siden vi var lille. Sagde vor moder, at vi ville, sagde vor moder, at vi ville. Gå i hunden den dag, gå i hunden den dag. Men så sagde fader også, men så sagde fader også. Lad dem tæse som en tosse, lad dem tæse som en tosse. Det er da deres egen sag, sådan er det jo i dag. Vi er dem, de andre ikke må lege med. Vi går lige ud og strande. Giv mand for helvede var et andet sted lige nu. For sent jeg så, at vagnen var mit gummi. Spacerer fra på en tjørnehæk. Skal der med? God aften, mine damer og herrer. Rigtig hjertelig velkommen til Nyhedsshow til. Hey, Svensson. Jeg er sikker på, at Erik han glemmer kræfter om det med den bombe nu. Velkommen til denne fabelagtige, fuldendte, feberfrække, fuldfede fest. Tag 3 år til mors. Tjekket nok, hvad? Hvor er mine sølvjern, hva'? Ja, Den der sølvjern. det er skønt. Okay, nu ligner vi et humørsæt. Okay. Damer og herrer, velkommen til. At flytte Vi er dem, de andre ikke må lege med. Vi er det dårlige selskab. Vi har en svag karakter og en billig fantasi. Det er da godt, at vi blev født, hver morgen den blev fri. Det er da godt, at vi blev født, hver morgen den blev fri. Det er da godt, at vi blev født, hver morgen den blev fri. Oh yeah. Wow, wow, wow. Du skal se, det er som en nok den trappe, og Manfred har ringet og reserveret til os. Nej, her sidder vi vel nok godt, hva'? Nej, Pylle, nu skal du bare se. Nu kommer der en fremmed ind på vores balkon. Sig lige noget til ham. Gud, ham kender jeg. Det er altså de særeste algopater, du omgås. Nej, altså kan du ikke kende ham? Det er da ham, der klipper i papirer, ikke? Det er da ham, den kendte fra tv. Han har da også været i fjernsynet. Han har i hvert fald ikke været inde i mit fjernsyn, og det kommer han med Gud heller aldrig. Mine damer og herrer, Kim Larsen! Benjamin! Solen står op over Danmark. Man ser revy på en lyserød sky. Og fuglene små, de forstemmer, slår smut under Guds paraply. Og klokkerne timer på kirkenes. Alle ligner
hvor sneen falder hvidt, sukker, sødt og engleblidt, som krystaller på din pande. Svanerne, de slutter sig, længes din mund ligesom jeg, efter eksotiske lande. Irma hønen blinker i mørket, ligger bare der og lægger æg. Jeg sammenligner dig lidt med det, men kun forskel. Vi sætter fodspor begge to på dronning Louises bro, imellem tusinde andre. Om lidt er de visket væk, men du og jeg går stadig væk, og de holder med hverandre. Og længe så usigeligt efter sommer, og varme, fred og ro. Men der er længe til, det ved vi godt, begge to. For se hvor sneen falder blødt og hvidt, sukkersødt og himmeligt. På dig, min hjertedag. Et nummer, så får dem til at pisse i bukserne af skræk. Det kan jeg garantere dem for. Æret publikum, jeg har nemlig fornøjelsen nu at præsentere dem for en kunstner, en artist, mine damer og herrer, som jeg selv har opdaget. En artist, som kommer helt nedefra. Helt nede fra dybet kommer denne mand. Jeg har nemlig fornøjelsen at præsentere en mand, som jeg fandt for mange år siden. Helt nede i cykelkælderen, helt nede i Yngslandsgade. Her har vi fornøjelsen, mine damer og herrer. Drengen fra Stenbroen, Ib Sylvester! Æret publikum, mine damer og herrer, der er en hel del turister og udlændinge til stede, så vil jeg præsentere dette show på flere sprog. Lad der komme en tyde, jeg skal sige det grand pissoir, de carton, jeg skal sige det la grande illusion. Meine Damen und Herren, und der Hinterleute geschrieben, wie so ein großes Berufsverbot der große Illusionen. La rekommendation der diskussion der mænd, der kan der vide under testament, der kommissioner, der grande illusioner. Ja, så skulle vores forpligtelser til IFS være overstået, hva'? Æret publikum, her står han med faklerne, drengen fra Stenbroen. Og vi starter nu her med, at han tager disse fakler op og ned af sin atletiske krop. Mine damer og herrer, denne mand, han har haft sådan en hård barndom, at han kan tåle alt. Han har nemlig en ryggrad. Han er ikke alene en ryggrad. Hans hårde barndom har givet ham så meget ryggrad, at der voksede 2 ryggrade ud. Han er verdens eneste menneske med den dobbelte ryggrad. De kan selv se det. En fordybning i midten og en ryggrad på hver side. Æret publikum, drengen fra Stenbroen tager nu faklerne op og ned af sin smukke krop, og hvis de mærker lugten af pomfritter, så kommer det heroppe fra. Og nu, æret publikum, han har en så belagt tunge af det liv, han har ført, han kan lægge en fakkel på den. Og nu, nej forresten, sluk lige det lort. Jeg sluk lige det, jeg har et nyt nummer. Jeg sluk lige de lortfakler, jeg har et nyt nummer her. Nu skal de se, fordi jeg har nemlig her, jeg sluk bare det der. Jeg har nemlig her, mine damer og herrer, et helt nyt nummer, jeg har fornøjelsen at præsentere. Et helt nyt nummer, som er en sensation. Som, Tølle. Publikum, jeg skal garantere dem for, at når jeg tager denne her, så er det nemlig en stang dynamit.
Dette er en bombe, mine damer og herrer. Det er bomber, der vil ødelægge hele verden. Men nu skal jeg vise dem, at jeg kan få bomben ind i kunstens verden. I fredens tjeneste. Æret publikum, det er Van Gogh skar øret vand af. Det er det rene vand ved siden af. Når Ib Sylvester, hør nu godt efter, mand. Det er et helt nyt nummer. Jeg glemte at fortælle dig det. Det må du sgu undskylde, mand. Når jeg tager denne bombe og stikker ind i munden på Ib Sylvester, så... Hvad? Jo, kom nu, hør nu efter for helvede, mand. Så skal de se en sensation, mine damer. Hvad? Det er da ikke en skid farligt. Jeg rendte det hele ud, mand. Så skal de se en sensation. Nej, jeg skal jo stå og snakke, så kan jeg sgu da ikke have det med munden, mand. Nej, sgu da ikke. De skal stå og spille det, mand. Kom nu, Sylvester. Så er det en sensation, jeg kan fornøje, hva'? Du tør jo ikke, mand. Hvad? Ja. Hør, publikum venter dig, mand. Hvad? Du tør jo ikke, mand. Hvad? Du tør jo ikke. Hvad? Tør det godt? Tør det godt? Stærk, mand! Ib Sylvester står nu her. Jeg har denne stang dynamit, der kan udløse 33 tons, mine damer og herrer. Den stang dynamit, tag den ud i munden, ind i sylten med den der. Hvad? Hvad? Tænder sker der sgu ikke noget med, du har sådan stærke tænder, mand. Ja, det har du da, mand. Jo, vis publikum dine stærke tænder, mand. Ja. Nej, sgu da ikke sådan, mand. Sylvester, mand. Smil! Her står han en hver mor strømmer med en svigersøn, mine damer og herrer. Og vi skal nu vise dem med denne bombe. Nu tager han bomben i munden med sine stærke tænder, bider den omkring bomben. Jeg tænder bomben, så vil bombens eksplosionskraft udløse så meget kraft, at den vil hæve denne mand fra denne tynde, og dermed ophæve Danmarks eneste virkelige demokratiske lov, nemlig tyngdelov. Og æret publikum, så vil denne mand Hvad fanden? Hvad er det, du gør, mand? Sylle, det er da rigtig klog, mand. Det er farligt af helvede til, mand. Det er rigtig klog, mand. Tag den i munden, mand. Kom nu her. Jeg er lidt hurtigt, ikke? Æret publikum, så vil denne mand flyve gennem luften cirka 200 meter væk. Så vil han lande nede i vandfaldet. På grund af varmen vil han fise rundt langs kanten i 2 minutter og komme herop og bukke og være lige så solbrændt som den sorteste niger. Mine damer og herrer, jeg tænder nu, og du er lidt forsigtig, ikke? Kom lidt, buk dig lidt ned, så jeg får ondt i ryggen. Ja, sådan. Æret publikum, nu skal de se, jeg tænder nu for lunden her til dynamitten, og kom i flyverskjul, kære publikum. Vær forsigtig, nu når lunden den begynder at brænde her. Der skulle være en dobbelt lunde, vi nøjes med den ene. Og forsigtigt, mine damer og herrer, her har vi verdenspremieren på det flyvende kødbjerg. De skal nu se her. Stille. Hvad fanden? Stille. Sylvester strækker armene bagud som gråskur. Bask lidt med dem, mand. Ja, sådan. Hvad fanden? Hvad fanden? Sylle, pas på, det er en fuser! Pas på for helvede, den kan eksplodere hver sekund! Det er en fuser, den er lumsk! Den er lumsk! Pas på! Væk, væk, væk! Find på noget! Væk med den! Nej, sgu da ikke så meget for helvede, mand! Find på et eller andet, mand! Væk fra helvede med den! Den kan eksplodere! Hvad? Nej, de har betalt masser af penge! Nej, de skal spille en time nu! Kom nu, find på noget! Jeg kender et par. Jeg har kendt dem i mange år. De har aldrig været særlig velbeslået. For at sige det rent ud, så har de det meste af deres liv været på røven. Og nu nærmer de sig de 40. Det bemærkelsesværdige ved dem er, at jeg aldrig har set dem surmule eller være i dårlig humør. Når jeg siger til dem, at jeg aldrig sure, så svarer damen, jo, men så bliver vi hjemme. Mine damer og herrer, her er sangen om mig og Molly.
de falder ned, det koster til mange millioner. Hvad gør man ikke for at finde et sted til de kommende generationer? Ba-da-da-da, la-la-la. Ba-da-da-da, la. Ba-da-da-da, ba-da-da, ba-da-da. Og lever børn på flasker. De kloge siger, at alle er med, at dommedag den kommer. Vi står og kigger på blomsterne, som vi plukkede i sommer. Ba-da-da-da, la-la-la. Na-na-na-na-na, la. Ba-da-da-da, ba-da-da. Jeg ved ikke, om hun egentlig er smuk, men det kan også være lige meget.
For hun er særdeles indtagende, og jeg er vild med hende. Jeg har alle mulige fantasier om hende. Romantiske, som lidt mere frække. Men hun kigger ikke på mig, når jeg passerer hende på gaden. Jeg tror, hun har en anden. Åh, min Gud. Hvem der var så heldig at være den mand, som skulle til stævnemøde med den smukke Rita. Rita, du har ramt mig nu, og jeg ved slet ikke hvad jeg skal sige til dig, når jeg ser dig igen. Skal jeg sige, at jeg elsker dig, og nej, du kan tro nej, for det har du sikkert hørt til tid. Rita, du er dejlig, for evigt min. Og hvis du ikke vil have mig, er du alligevel min. For jeg kan gå og drømme om dig, lige så tosset som jeg vil. Også lige meget, hvad du siger dig til. Men Rita, du går bare forbi, for du ved slet ingenting om de lille tanker, der kører i ring. Rita, mit hjerte banker kun for dig i den lyse sommernat. Det svimler for mig. Ah, Rita, du er dejlig, for evigt min. Og hvis du ikke vil have mig, er du alligevel min. Rita, Rita, du er dejlig, for evigt min. Og hvis du ikke vil have mig, er du alligevel min. Ah, Rita, mit hjerte banker kun for dig i den lyse sommernat. Det svimler for mig. Rita, Rita, la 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 la, la ba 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 ba. Rita, Rita, Rita. Den her prop, der skal gøre mig til Sille-Ole. Den sødeste sjæl i Skandinavien. Der har vi Sille-Ole. Og Sille-Ole og jeg, vi skal lave nogle kunstner. Vi skal... Fy, Sille-Ole, hvad? Psst. Hvad er det, jeg ser? Smøger du den på scenen? Fy, det er ikke pænt gjort, det er ikke. Kan du få den grimme cigaret væk? Fy.
Fy, sig Lole. Fy. Puha, sig Lole. Det var ikke pænt gjort, det var ikke. Sigurd, kan du lige give ham kniven, mig, Sigurd? Vis ham lige, hva'? Fy, sig Lole. Det her, det er frihedsdressur, det er. Det er frihedsdressur, det er. Ja, det hedder virkelig at være tam. Vi skal nok få dig tam, sig Lole. Sig Lole. Kan du sige noget til publikum? Ja, det var flot, Silole. Og mine damer og herrer, nu vil Silole lave verdens eneste søløvbalance i levende civilisation. Nu skal de se her. Kan vi få en virvel af frisør? Sådan. Ja, Silole. Jeg kan så op. Voila! Silole i balance. Det var flot, Silole. Og Silole er vild med sild, en lille fyr. Ja, nu skal de se her. Hør her. Fy, Silole. Det var da ikke en sang. Det lød som børnetime. Silole, fy. Syng nu den sang. Den sang, som angiver det kulturelle niveau her i Danmark i øjeblikket. Syng nu, Silole. Vi gør gamle damer ret. Bravo, Silole! Linker fyr, Silole. Det var Silole. Ud med Silole. Så er vi færdige her, for nu kommer der. Silole, kom nu. Nej, Silole. Han er ikke til at jage ud af sind. Sigurd, vil du lige ordne den? Vil du lige få ham ned der, hva', Silole? Bare knald ham i på brillen, den søløv, mand. Der er masser af søløv. Til næste år har vi en tam grindeval. Nu skal de se. Silole, ud med dig. Sølvefyr. Ja. Det, Silole. Sådan. Så kommer Sil. Skal vi give Silole en hånd? Jeg siger ikke mere. Den findes på en hede, et sted som ingen ser. I redden er der unger, og ungerne har du. Vi piger, vi har tunger, og redden er så lun. Og de to gamle lærker, de flyver tæt omkring. Jeg tænker nok, de mærker, jeg gør dem ingenting. Slået, jeg holder på mit vejr. Jeg strækker mig på toget og kommer ganske nær. For han vil lide, og drengen samler bær.
Mine damer og herrer, her der kommer en sang, der handler om nogen af de virkelige helte. Nogen, der engang for mange år siden drog ud. Jeg er sikker på, at de vil gøre det igen. De samme typer findes til hver en tid. Drog ud på et hvidt skib med røde kors på siden. Ud til det gule hav, hvor galskaben og krigsmaskinen endnu en gang rådede. Mine damer og herrer, her sammen om hospitalskibet Jutlandia. Eller cirka deromkring, da der var krig i Korea. Skibet hed Jutlandia, og det kom vidt omkring, for der var krig i Korea. Udstyret var kaldet til sag, som et flyende hospital. Hey-ho, for Jutlandia, hun kommer som kaldet til Sverige. Hjemme er det og godt, hjemme fra jagt, og sømanden hjemme fra havet. Når drengene skal i krig, sejler kvinderne forbi på de røde kors malede skibe. Og Lili Marlin synger om Wiedersehen, når de falder på stribe. Kanonerne spiller første violin. Kom og Sofia, syng med på melodi. Hey-ho, for Jutlandia, hun kommer som kaldet til Sverige. Hjemme er det og godt, hjemme fra jagt, og sømanden hjemme fra havet.
Mine damer og herrer, tak for i aften. Om lidt er det forbi. Vil du se det du ville? Vil du høre min melodi? Forladt og alene danser cirkus prinsessen rundt. Går i stå på sin line i et sanseløst sekund. Om lidt er vi borte. Vi ses måske tak til jer publikum. Vi siger tak til Valgarnis, til Den Kongelige Ballet, til alle sammen, der har gjort denne aften så dejlig, til Tivoli, og frem for alting til Flygtning 86, mine damer og herrer. Æret publikum, i denne skønne aften, i denne skønne gamle have, har vi været samling om noget, der viser sig, at vi godt kan være sammen. Og her kommer nu en